Ja, altså udgangspunktet, det er jo, at vi er fælles om det hele i den forstand, at vi alle sammen kan give input og har holdninger til de forskellige dele af spillet. Jesper har jo meget ansvaret for vores forsvarsspillere og træne dem, både kollektivt forsvarsmæssigt, altså vores bagkæder, vores wingbacks primært, men også den individuelle træning i forhold til forsvarsspillerne. Altså som fodboldtræner, som en meget struktureret fodboldtræner, som en fodboldtræner, der kan lide, at der er aftalerne er på plads på holdet, både offensivt og defensivt, som gerne vil have klare aftaler i forhold til spillet inde på banen. Så på den måde har en meget struktureret tilgang til spillet. Så er han en træner, som elsker at træne. Han bruger mange timer på træningsbanen, og han er jo også den træner, som ofte laver noget ekstra med de spillere, som måske har brug for noget ekstra, eller som måske ikke lige spiller kampen i weekenden. Så også en person, der elsker at træne. Vi skulle jo lige finde ind på hinanden og finde en ordentlig rollefordeling i forhold til det, men Jesper er en træner, som tager et kæmpe ansvar for de ting, der foregår. Både i forhold til planlægningen, men også i træningen ude på træningsbanen. Og der synes jeg da også, at vi har fået mulighed for, at han har fået taget et endnu større ansvar og få brugt hans rigtig gode trænerkompetencer endnu mere, end vi måske gjorde i starten. Jeg vil beskrive ham som fodboldinteresseret, faglig god, stærk til at kommunikere med spillerne. Og så vil jeg sige, at han er til at stole på, ved hvor man har Martin. Og hans som træner, hvordan er han så? Han kan godt lide at spille med og sådan noget, ikke? Ja, Martin kan godt lide at spille med. Og det kan han sikkert også, fordi han selv mener, at han er god nok til det. I hvert fald i de små spil, men Martin er god til at sætte fingeren ned og fokusere ind på det, som er vigtigt. Og han er meget resultatorienteret i forhold til, at han godt vil se et output på det, han laver. Og han er god til også at være klar i sin kommunikation med spillerne ude på træningsbanen. Og så modsat dig, Niels, er han jo opflasket her. Klubben og har spillet herude mange år og alt sådan noget. Altså, den kvalitet, at han kender klubben så indgående, som han gør, hvad betyder det for jeres trænerteam? Jamen, det er klart, han har jo en helt anden baggrund i klubben her, og skal ikke til at tilpasse sig og vende sig til alt, hvad der sker i omkring klubben. Og han har været vant til at have sin dagliggang her i altid, og er også højt respekteret her i klubben. Og der har han jo selvfølgelig på den konto skabt sig den baggrund for at få tillid fra mennesker herudefra, som vi andre vil lige skal gøre os fortjent til. Og det vil jeg sige, det er jo anderledes end Niels og jeg, der kommer udefra. Og ligesom folk lige skal også vende sig til, hvem vi er, og vi også skal vende os til, hvordan tingene fungerer, og hvem andre folk er herude. Det man godt fornemme, og der er han også altid i godt humør, og man kan også fornemme, at han har meget historie med mange mennesker herude, fordi han flyder oven på Brøndbyvandet herude, og det er med god grund. Han er også altid en, der kommer og giver et godt humør omkring sig, og en god stemning omkring sig, Martin. Og han hænger også på nogle af billederne, ikke? Rundt omkring? Ja, det gør han da. Det gør han da. Nå, men det gør han jo også, fordi han har været dygtig herude, og han har været med til at skabe klubben herude, og med de resultater, han også har været med til at få ud på den grøntsvær, der er lige bagved, gennem et langt virke, og det skal man også have respekt for. Og det skal der også stå respekt om, synes jeg. Fordi Martin har gjort en fantastisk god figur herude. Hvad synes du, det siger om Martin, at han i klubbens tjeneste træder frem som cheftræner, da der er brug for det, og så træder tilbage igen og tjener klubben som assistent? Ja, man kan godt mærke på Martin, at Brøndby betyder rigtig meget for ham. Derfor er det jo ikke overraskende, at han selvfølgelig træder til, når der er brug for det. Og det tror jeg selvfølgelig, at mange vil gøre. Og så er det jo altid det, om man så har interesse i at træde tilbage igen, når man har været fremme. Det er jo altid det, man skal overveje med sig selv. Men Martin er hele vejen igennem Brøndbymand. Det er der ikke nogen tvivl om. Hvad vil du vurdere hans største styrke er? Martins største styrke, synes jeg, er, at han er meget god til at fokusere ind på, hvad han finder allervigtigst.
Og det er vigtigt, sådan at man ikke lige pludselig har sine tanker på spredt for mange steder. Det synes jeg, han er rigtig god til. Og så har han en stor styrke i at sprede god stemning omkring sig. I starten synes jeg måske, det var lige voldsomt nok, han gik og kaldte mig gamle, men så fandt jeg ud af, at det gør han ved alle, så tænkte jeg, okay, det er fair nok, så gamle er der heller ikke, men det kan være, jeg begyndte at se lidt grunde lidt i toppen, selvom det ikke er så meget, men det skulle jeg lige være med til. Et år i Brøndby, det kan gøre det med de fleste. Ja, det kan man hurtigt blive gammel af, men nej. Jamen, jeg vil beskrive Niels som en arbejdsbi, faktisk. En type, som lægger utrolig meget energi i sit arbejde. Forstået på den måde, at han altid er til stede. Han er altid modtagelig over for mennesker omkring ham. Ideer, ting, som kan gøres bedre, og i det hele taget en type, som altid tænker fodbold. Det er min klare opfattelse. Ja, selvfølgelig har jeg det. Det gør man jo af alle trænere, og specielt når man er assistent, så suger man jo til sig i forhold til de idéer, som en chef nu engang har. Så jeg har lært en masse ting. Ikke mindst det system, vi har spillet her de sidste stykke tid, 3-5-2'eren, var jo selvfølgelig noget, som vi alle sammen i samarbejde diskuterede, om det var noget, vores hold kunne spille på det tidspunkt. Der har vi haft en masse snakke, og Niels har selvfølgelig været hovedfortaleren for, hvordan og hvorledes vi skulle gøre i det system, og der synes jeg, jeg har lært en del. Nej, det vil jeg da gerne afkræfte. Altså, det er slet ikke sandheden. Altså, han føler, tror jeg, i hver eneste knogle, når det går godt og når det går skidt, og det er jo sådan vi alle fodboldfolk er, altså når man er fagmand inden for det her, så lever man og ånder med det, og det gør Niels også, og det er både når det går godt og når det går skidt, og det gør Niels også. Hvad er hans største styrke? Hans største styrke, tror jeg, er at inddrage folk omkring sig i forhold til at få input og velovervejet tage sine beslutninger ved at kigge på det store billede altid. Har du Ja, det tror jeg egentlig godt, jeg har kunnet. Det er jo også en stor klub at komme til, når man ikke har været her før. Og jeg tror da også, at Niels vil erkende, at han også lige skulle finde sig til rette i. Ikke mindst de ressourcer, som er i sådan en klub her. Der er jo mange ting og mange folk, man kan spørge til råd, som kan hjælpe en, som man kan bruge til og i det hele taget gøre sig selv bedre og gøre holdet bedre. Og der er det tydeligt, at han selvfølgelig havde noget mere arbejde med her, end han var vant til. Og her tænker jeg måske på en ekstra fysisk træner, data, selvfølgelig to assistenttrænere, målmandstrænere, en eller to, alt efter hvilken dag det er. Og der er mange folk, og man kan sige, at skulle samle det der puslespil, det var selvfølgelig noget, han nok lige skulle vende sig til, men som han er rigtig dygtig til i dag. Jo, selvfølgelig har han det, men han har jo selvfølgelig det overordnede ansvar igen, ligesom jeg snakkede om før, så det der med at samle puslespillet, det er jo i det hele taget den cheftrænerens rolle i sig selv, fordi han skal hele tiden have følelsen og pulsen i hver af de områder, som nu engang er omkring et fodboldhold, og der er jo meget, der er jo sundhed, der er jo fysiologi, der er jo alt muligt, der skal samles i forhold til, hvordan holdet har det i det hele taget, og der synes jeg, han er blevet stærk.